Hej, jeg vil lave beviset for overflader af en kegle ved brug af omdrejninger om x-aksen. For at bevise, at omdrejninger om x-aksen er rigtigt. Det jeg vil starte med, er at lave en tegning af den kegle, jeg vil lave. Så det kan også være, at tegne som et koordinatsystem, hvor vi har en linje, der kan gå fra origo, og så egentlig bare opad. Hvis vi roterer den her omkring x-aksen, så får vi altså sådan en kegle 360 grader omkring x-aksen. Så får vi altså en kegle her. Ud fra den her kegle, der kan vi se, at det her stykke på keglen, det må være radius, fordi vi har cirklen her i midten, så det må være radius af cirklen. Og stykket her, det må altså være højden. Vi går ud fra, at midten, centrum af keglen, det ligger der. Og højden er fra centrum ind til origo. Godt. Det vi ved om den her, det er, at det er en ret linje, så den går efter forskriften y er lige med a, x plus b, og i stedet for y, der kan vi vælge at skrive funktionen af x. Så skal vi finde ud af, hvad vi kender. B, det ved vi er skæringen med y-aksen, så den ved vi, den er 0, men der kan vi bare være med at skrive den. Og arealet, den kan vi bestemme ved at sige, at arealet er det samme som forskel i y-værdi over forskel i x-værdi, som er det samme som y2 minus y1 over x2 minus x1. x1 og y1, det er i origo, så de er begge to 0. y2 og x2, det må være y og x på det her punkt her. Det vil sige, at x, det er h, og y, det er r. Så det skriver vi op som værende y som er over h, som er vores hændingstal for det her. Så i stedet for a, vi skriver lige plus b her, i stedet for at skrive det nedover, så vores f af x er altså det samme som r over h x plus b. Nu har vi altså et udtryk for vores ligning af keglen. Så kan vi bruge dette udtryk til at ved brug af omdrejning omkring x-aksen, som hedder pi, eller i formlen for omdrejning omkring x-aksen, vi bruger integralregning, pi gange integralet mellem to punkter af f, ikke to punkter, men mellem to områder, det vil sige for eksempel det her stykke her, af f af x i anden med hensyn til x, så det vil sige, at vi integrerer hensyn til x. For vores formel, der kan jeg vide, at vi har keglen f af x, det vil sige, det er den her formel heroppe, det er pi, og integralet skal vi finde ud af, hvad det er mellem, holder ikke alle integraler, det er mellem origo og x-værdien her, som vi fandt ud til at være h. Det vil sige, origo som er 0 og h. Og så skriver vi vores funktioner, det vil sige r over h, x i anden, hensyn til x. Så skal vi bare udregne det her. Bare med der står herinde, så det vil sige, at vi siger pi, integralet, den er 0 og h. Og så, sætter vi potensen ned i ryggen, så vil sige r i anden over h i anden, x i anden, med hensyn til x. Så prøver vi egentlig ikke de her parenteser med. Det kan vi gøre det, at fordi det her er egentlig bare to tal, det vil sige en konstant, så kan vi rykke den ud fra integraltegner. Så det gør vi lige. Der står pi gange r i anden over h i anden gange integralet af x i anden med hensyn til x. Så lad os bare lige kigge kun på det her integraltegn. Når vi integrerer, der skal lige grænse på her også. Når vi integrerer x i anden med hensyn til x, så siger vi kantede parenteser, hvor vi så putter vores integrale ind, eller det integrerede. Så x i anden, der løfter vi potensen 1, så der kommer til at stå x i tredje, og så sætter vi den her nye potens i nævneren af brøkken, og fordi der står et usynligt ettal her, så bliver det tælleren. Godt. Så siger vi øvre grænse minus nedre grænse, for ligesom at finde arealet af det her.
eller for at finde arealet med grafen, kan man egentlig sige. Men for at integrere det, det er sådan, man gør, når man integrerer. Godt. Så der siger vi, der sætter vi H ind først, det vil sige en tredje del H i tredje minus 0, fordi at vores nedre grænse den giver 0, derfor giver det helt rigtigt. Jeg kan bare lade mig skrive. Så det er det, vores integral giver. Det sætter vi så herind. Når vi får os, der kommer til at stå pi gange r i anden over h i anden gange en tredje del h i tredje. Der kan vi, fordi det er helt alle sammen som faktorform, så kan vi lige sætte h op i ryggen. Det vil sige, det her det er altså arealet i kejlen. Sætter vi h op i ryggen, hvor r står, så vil sige altså pi gange r i anden gange h i tredje over h i anden gange en tredje. Og der kan vi se, at fordi det hele store faktorform i ryggen, så kan vi tage to h'er herfra og gå ud med det her h'er nu. Så til sidst kommer vi til at have, at a er det samme, eller arealet, er pi gange r i anden gange en tredjedel. Godt. Hvis vi sammenligner det med arealet for en kegle, så er ifølge bogen arealet for en kegle arealet en tredjedel gange grundfladen gange højden. Grundfladen det er det samme som arealet for en cirkel, så det vil sige, grundfladen er livet, og arealet for en cirkel, det er pi gange r i anden. Hov, kridt. Godt. Så der, så kan vi se, at pi gange r i anden, det har, hov, det har vi også hernede. Så vi kan altså bare sige, at, hov, vi mangler lige højden her, fordi der er kun to, der bliver taget. Så der kan vi se, at pi gange r i anden, det bliver til g. Så vi skriver lige op hernede, pi gange r i anden bliver til g gange tredjedel gange h. Og der kan vi se, at det er det samme, og derfor fungerer omdrejning. Og ja, omdrejning og omgangspunkter omkring x-aksen. Tak.